Så nåede vi igennem uge 2. Og jeg har jo ligesom min 100 kroner challenge. Men jeg har endelig fundet min matador. Så der kommer en 100 kroner i denne her. Og så lægger vi 100 kroner i binderen. Så har jeg også fået solgt noget i uge 2. Jeg har fået solgt for 250 kroner. Men dem har jeg fået ind på MobilePay, så der skal ikke lægges noget ud. Og så er der kommet en ny tilføjelse til binderen. Og det hedder andet. Det er, hvis jeg har fået nogle penge. Så lægger I der. Og der skal faktisk 225 i. Så der ryger 200 kroner i. Men fordi der er mønter, så ryger de i denne her også med pantepenge. 10 og 20 og 25. Og så har jeg været op og pante. Og det blev til 59,5 kroner den her gang. Så de skal selvfølgelig også i denne her.